I en lille by på Ærø spiller nogle drenge. Spiller fodbold hele dagen, som dagen er lang. Kampe kan vi ikke vinde, men til gengæld kan vi da tabe. Tager færgen derover og kommer frisk tilbage. Der er altid en pakke pomfritter. Det siger Jens den Fritte. Det er rigtig godt. Nu skal vi spille igen, ja. Kasper siger, at vi skal vinde. Men han blaffer, for vi har tabt igen. Det er vist ikke så godt. Nu ligger vi på sidste pladsen. Fuck det. I en lille by på Ærø spiller nogle drenge fodbold. Cirka 20 styks mand, det kan vi jo kende. Vi har tabt alle vores kampe, men så kan vi da takke Kasper Hansen, fordi han er lidt af en humlebi. Ja, why not? En humlebi, why not? Jeg får i min mave. Banen, den skal vist lave. Målet kunne vi vist ikke ramme igen, ja. 4-7 spillere. Hvad fanden skal bruge det pis til? Tabte kampen igen. Nej, nu igen. Ja, pis. I en lille by på Ærø spiller nogle drenge fodbold. Spiller fodbold sammen dagen er lang. Vi har tabt alle vores kampe, men hvad fanden kan det vel være? Jeg mangler lige spire til det. Men det kan jo være svært at ved hver eneste kamp. Lille by på Ærø. Er der 20 stykker fodboldspillere på Ærø. De har tabt hver deres kamp hver gang. Ja, hej. Det er highlight-drengen her. Og nu kæft. Nå, det er altid godt. Ja, den går simpelthen udskuddet til jer, Otnay. Vi vil bare sige, fuck jer, Otnay. Fordi I sidder og hører vores sang. Men det er altid godt. Ja, det er altid godt.